Jamen, velkommen til Masterclass. Vi sidder faktisk lige nu og er i gang med at planlægge den næste Masterclass, og vi glæder os rigtig meget, at det bliver et fedt program. Vi kører jo efter den her vanlige form, hvor at vi både har ambition om at vil hjælpe jer med at gentage læring af det, vi allerede har været igennem på Life Achieveren, eller banke rust, få noget dybde på. Og så er det også Masterclass, hvor vi jo rigtig gerne vil give jer noget af det sidste nye. Og sidste nye, ja, det er jo faktisk noget af det gamle, for det er jo Disney, vi kommer med her, som nogle af jer kender, og for nogle andre, jamen, så vil det være helt nyt, fordi vi har haft det ude af vores repertoire igennem et stykke tid på Life Achieveren, men de savner den lidt, og tænker, at den har så meget kvalitet, at den vil vi reintroducere på Masterclass. Og Disney er jo kendetegnet ved, at det er der, hvor vi går fra at arbejde med en drøm, måske endda en fluffy drøm, til at gøre den til et mål og også lægge planer på. Hvor vi over i nøglen et eller andet sted jo forudsætter, at vi er kommet forbi drømmestadiet og arbejder mere med at det er blevet et mål. Så vi kommer til at arbejde med drømme og systematisere dem og gøre dem til planer. Det, der bliver lidt anderledes den her gang med Masterclass, det er, at der bliver en masse træning. Masser af træning, og der bliver træning også. Vi har sådan en fornemmelse af, at det er rigtig godt at gå tilbage og få fat i fundamentet og træne noget af det her grundlæggende, som det også har været på Life Achieveren. Så det bliver super fedt. Og så vil vi også gerne lige trykke på, at vi har jo gang i 5. modul, som er blevet efterspurgt i så mange år efterhånden. Nu er der nok til, at vi gennemfører det, men der er stadigvæk ekstra pladser. Så skal du tage dit Life Achiever niveau til næste niveau, jamen så er her muligheden, hvor vi har meget fokus på det at være en del af og lede og kommunikere i et high performance team miljø. Så test dig selv, udvikle dig selv i en fantastisk ramme på 5. modul. Vi er klar til forår.